når forråelsen bliver en del af en kultur, så kan det kun nå dertil, fordi for mange har været tavse for længe. Vi har et gigantisk problem med alle os, som ved noget, som har hørt noget, som har opsnappet noget, men som ikke er i stand til at sige noget. Vi er nødt til at have brudt tavsheden, men det er lettere sagt end gjort, for der er både nogen, som skal tage mod til sig og prøve at sige det, som de rent faktisk ved, men som de risikerer, at andre ikke kan tåle at høre. Derfor er det altafgørende, at vi arbejder seriøst med den psykologiske tryghed, både i, at vi bliver langt, langt bedre til at spørge andre, og især spørge dem, som ikke siger noget. For alle ved noget, og vi bliver nødt til at insistere på at få hinandens viden og blive ved med at spørge ind til det, sådan at vi får de data frem, som vi skal bruge. Fordi forråelse opstår ikke fra den ene dag til den anden. Der vil have været mange faresignaler, og der vil altid have været en masse, som har vidst noget, uden at være i stand til at sige noget.